Vi kører en prøve. Ja, prøv lige, når man hører det der igen. Der er lang intro. Når jeg hører det skift. Jeg prøver at sætte den op igen, så tager jeg lige den her skud. Ja, det der. Det skal væk. Stier skift. 17, værsgo. Men der er ingen musik, Gavin. Fordi nu er alene inde og sige noget. Og nu går hun ud, så vi siger klar til indgang nummer 1, og værsgo nummer 1. Jep, og indgang 2, værsgo. Og de er skift. Og de er skift. 9, værsgo. De er skift. Den der. Og så bare fjern pelsdyret. Og så lægger du en indstilling der. Og så ambersanden op ovenover. Ambersanden Man der. kan også droppe ambersanden. Det må man Ambersanden der. Det er det, der spiller, og det passer godt sammen. Det passer faktisk rigtig godt. Det passer rigtig godt sammen. Du skal have færdig med. Kom hvad, mand? Det tager ingenting. Hey! Nej, så står han med, man skal heller ikke. Det var godt. Du spiller ikke, Chris, er vi klar? Nej, aldrig. Aldrig klar. Er det godt med en kult? Altid. Kult er sundt. Er vi klar, Thomas? Vi er fuldstændig klar. Tænd, spændt og parat. Super. Ej, hvorfor kan vi ikke have noget musik på? Vi arbejder. Nødmand, han skal lige komme. Bedemand. Nødmand. Jeg troede, du sagde bedemand. Bedemand. Nej, bedemand. Langt med. Sådan så vi starter deroppe, og så kører vi rundt op. Ja, hvordan? Vi kan godt klar, når I trækker den ind der. Det må ikke være for frem, og det må ændre. Ikke gøre det. Er der idé i det? Hvad? Okay. Så er det små. Hvad så, Thomas? Hvad skal vi til nu? Vi kører en prøve. No, I never done this before. Never wanna do this again. Wrong turn on a dusty road. I did it to myself, I can't pretend. Well, I learned just a little too late. Good God, I must have been blind. She got me for everything, everything, everything. Alright, like my daddy, I'm a gambling man. Never been afraid to roll the dice. But when I put my bet on her, little Miss Snake Eyes ruined my life. Hej, Jan. Hej. Glæder du dig til at se det hele? Jeg glæder mig helt vildt, men især til at se, hvordan produktionsskolen har sat det op i lyset. Ja, men det bliver jo vildt noget. Hvad så, Thomas? Er vi helt klar? Ja, der er sgu ingen vej tilbage nu. Nu kører vi bare på, ja, vi gør. Det skal nok blive sjovt. Det bliver fedt. Glæder du dig til det overstået? Ja, og jeg ser det stolt.
98. Og der er stadig masser af gaver. Nummer 98 var en gave fra Designers Marked. Jan, skal jeg tage musik? Hvad så, Thomas? Er det gået godt? Hvad synes du? Det er gået fint. Jeg synes også, det er gået pisse godt. Jeg synes, I har været skide dygtige. Jeg synes, det er fantastisk, at vi kan gøre det hver gang, og vi gør det bedre, end vi har gjort alle de andre år. Og det kan jeg kun være glad for. Er der nogen, der er en lille smule glade og stolte? Ja, en lille smule. En lille smule. Var der nogen, der godt kunne mærke, det kriller lidt i maven, lige inden vi gik på? Nej. Lige inden det var Ramadan med Ding Dong Time? Nej. Jeg synes bare, at mine ben rystede meget. Jeg synes, jeg kunne fornemme på et par blikke, at det her det var begyndt at blive lidt spændende. Det var lidt grænseoverskridende. Så har vi været derhen, hvor vi skulle være, fordi når man har det sådan, så presser man sig lige det sidste og leverer varen, og det gjorde jeg. Det var rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det er rigtig flot, at man er rigtig nervøs lige inden, og så siger man, yes, jeg gør det sgu. Og så kommer jeg igennem. Så når jeg nu går hjem, den der påstår, at man ikke kan sove i dag,